Præsenterer for jer nogle verdensberømte artister, som kalder sig Cirkus Talentløs. De er kommet her for at optræde for jer i dag, og det skal I være glade for, fordi de optræder fra alle de betydningsfulde steder rundt omkring i hele verden. Alle mulige steder har de optrådt, og jeg vil gerne starte med at præsentere den verdensberømte tryllekunstner Valdemar Hovski-Stovski, før han kommer. Mine damer og herrer, Valdemar Hovski-Stovski! Sammen med tre af mine venner for at optræde på jer i dag. En, så skulle vi op for det i Tivoli inde i København. For kronprins Frederik og prinsesse Marie. Men så hørte vi, at Sia holdt fødselsdag. Hvor er Sia henne? Der sidder du. Tillykke. Så hørte vi, at du holdt fødselsdag. Så tænkte vi, at det bliver garanteret meget sjovere. Så tog vi herud i stedet for. Når man så er der tryllekunstner, ligesom jeg er, så er det vigtigt, at man har sådan et pænt tøj på. Og en høj hat, man kan trylle ting op af. Og så skal man også have en fødselsdag oveni. Ja, så må jeg prøve at trylle lidt fra. Abra, kadabra, hokus, pokus, hupti. Der var min tryllestav. Var det ikke flot? En tryllestav. Nej. Den kom lige ud af det blå luft. Så er det en tryllestav her. Ja, den er helt almindelig træ, og den ser helt almindelig ud, men det er den bare overhovedet ikke. Så er det en tryllestav, den er lavet noget træ, som jeg har hentet meget, meget, meget langt væk. Ja, man skal køre timevis for at komme dertil. Jeg har nok ikke hørt om det, det hedder Jylland. Har du været i Jylland? Så ved I også, er der flere, der kender Jylland? Så ved I godt, at derovre der er der træer, der er så højt, de vokser helt op i himlen. Og ud af sådan et træ, der kan man få sådan en tryllestav. Det kan nok gøre noget, det er meget, meget specielt. Jeg vil lige, inden jeg præsenterer de andre for jer, så vil jeg lige starte med at vise jer et lille trick, som jeg kan. Som jeg sagde før, er lavet af træ, helt solidt træ. Det kan I se også. Nu vil jeg prøve at trylle den op til gode. Er nogen af jer, der kender nogle gode trylleord? Kender du nogle gode nogen, siger jeg? Nej? Hvad med hokus, pokus, filiokus, fili... Han kan. Nu er den blevet til en gummistand. Ja. Og hokus, pokus, fili, han kan. Jeg træer igen. Jamen, jeg synes slet ikke, at vi er på bagsiden. Er I vant til at se så mange, der tryller? Ja, der kan man bare se. Mine damer og herrer, nu vil jeg gerne præsentere for jer min rigtig gode ven, klovnen Alfredo! Og med os har vi jo også min dejlige assistent over dejlige underskønne Madame Rosa! Og skal vi ikke starte med at trylle lidt for børnene? Jo, vi skal trylle! Ja, vil I være søde og hente min kvindekasse ude bagved? Jeg har en ballon. Og jeg vil jo starte med en nem lille tryllekunst. Og til det skal jeg jo bruge min høje hat, som I kan se, den er helt fuld af ingenting. Og der skal jeg prøve at... Ja, hvad kunne jeg tænke mig at trylle op af den måske? Jeg tror, jeg kunne tænke mig at trylle den der kris op. Og når det er sådan, at man så tryller lidt, så nogle gange kan det godt være en fordel at have sådan et tryllesalt også. Og så skal man have tryllestaven og hud. Ej, der er jo noget, vi helt har klemt. Hvad er det? Ja, det er jo ikke kun os tre. Vi har jo også en stærk mand med.
Vi har jo ikke bare Danmarks stærkeste mand. Nej, verdens stærkeste mand. Han er lige stærk som Superman og Pippi til sammen, så I godt regner ud. Det er altså noget, der forstår noget. Mine damer og herrer, nu vil jeg gerne præsentere verdens stærkeste mand, Sorte Samson. Er der nogen, der har set mit tryllesalt? Så synes jeg sammen ikke, jeg kan finde det. Nej. Alfredo! Ja? Her, kom her. Hvorfor? Jamen, er du klar over, hvad det er, du har gjort? Ved du, hvad det her det er? Ja, det er salt, at jeg spiser min. Nej, det er ikke bare salt. Det er meget, meget magisk tryllesalt. Det her, det er måske det sidste tryllesalt i hele verden. Hvordan skal man kan trylle, hvis ikke man har tryllesalt? Jamen, jeg skulle Alfredo, også... Alfredo, rejs dig op. Så. Kan du måske lære en anden gang? Sikke dog noget! Altså, jeg har altså sikkert ikke. Han er altså en klovn der. Altså. Nå, vi må videre her. Det var... Hvad nu? Ej, det er ærlig, Alfredo! Her, vi har altså ikke været særlig heldige med dig. Hvad der, Rosa, vil du lige tage det her ud i kulissen? Værsgo, Alfredo. Ja. Nå, hvor var det, vi kom fra? Nu har jeg helt mistet koncentrationen i en klovn. Ja. Nå ja, lakrids op af hatten, det var det. Det er tryllesalt og hokus pokus, 10 gamle pædagoger og en mis. Op af hatten trækker jeg nu. Lakrids. Alfredo, du kan da ikke trylle noget. Jo. Jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen her, der er interesseret i at se dig trylle. Jo. Jamen så, værsgo Alfredo. Ja, ja, Alfredo har også en tryllestav. Mælkebøt, gulerod, følfod, op af hatten trækker Alfredo ind. Ja, han er Chris. Jamen, det er jo det, jeg siger. Der er ikke gået nogen stor tryllekunst så tabt i dig. Du er og bliver en klovn. Og nu, mine damer og herrer. Han kan trylle. Ja, det er nemlig korrekt. Og smutter med din lille finke. Ja. Nu er vi kommet dertil, hvor jeg lige vil vise jer en lille rekvisit. Det er jo det, jeg siger. Der er ikke gået nogen stor tryllekunst så tabt i dig. Du er og bliver en klovn. Og nu, mine damer og herrer. Han kan trylle. Ja, det er nemlig korrekt. Og smutter med din lille finke. Ja. Nu er vi kommet dertil, hvor jeg lige vil vise jer en lille rekvisit. Den her pistol kender en fyr, der hedder Lucky Luke. Har I hørt om ham? Dengang han blev for langsom til at være hurtigere end sin skygge, der fik jeg den her pistol af ham. Og for at vise den rigtige pistol, inden vi går i gang med ballontrikket, så vil jeg nu skyde en kugle hen mod Sorte Samson. Og han er så stærk, at han vil gribe den i luften. Og så er du klar, Samson? Ja, er du klar? Og det her nummer går ud på nu, det er, at jeg vil puste en ballon op, og den vil vi så placere på Madame Rosas hoved, og så med denne livsens farlige pistol vil vi skyde ballonen i stykker. Det er aldrig før gjort i hele Danmark, så det I skal være vidne til nu, det er en Danmarks premiere, mine damer og herrer, intet mindre. Et pust gjorde han i på. Er du klar, Madame Rosa?